Kan du fortælle lidt om, om de her ting, der betyder mest for dig i livet? Åh oh ja, uh, jeg vil sige uh, familie, kærlighed. Jeg har en partner, Lawrence, vi har været sammen i 27 år. Fantastisk forhold. Og vi har virkelig lært gennem årene, hvor vigtigt det er, altså den her tid, vi tager til hinanden, og... men også humoren. Og... Og alle de ting, altså vi dyrker hinanden som bedste venner, og stadigvæk dyrker kærligheden som en del af det. Og uh, mit helbred er noget, jeg lægger enormt stor vægt på, fordi uden et helbred, et godt helbred, og at tage sig godt af den måde, man altså man motionerer, den måde, man spiser på, kan man ikke leve et det her fulde liv. Det kræver en, en virkelig stærk krop, og selvfølgelig en hjerne, der fungerer godt. Og hjernen, den mad, man spiser, har også indflydelse på ens hjerne, hvordan den fungerer. Og hjernen skal selvfølgelig dyrkes via, at man konstant udfordrer sig selv med nye ting, lærer nye ting. Og det synes jeg er spændende i livet. Så det fysiske er noget, det er meget vigtigt. Mit helbred er meget vigtigt for mig. Og så lad os sige at give tilbage og være en del af vores verden og forstå, at man har altså det skal komme naturligt, når man giver af sig selv, men man har et ansvar over for ens medmennesker, det store billede, og når man, øh, og man, kan gøre det, man kan gøre det inden for ens lille verden, man kan gøre det på et større niveau, og jeg synes det, at jeg har fået lov til at få succes øh, på et internationalt niveau, har også for mig betydet, at jeg vil give tilbage øh, så meget, som jeg kan, om det er inden for velgørenhed med børn, eller eller Altså børn ligger mig nært på hjertet. Men det er også vigtigt for mig. Og hvad er vigtigt? Mit arbejde. Oh my god, jeg kan ikke glemme mit arbejde. Jeg elsker mit arbejde. Og det er igen fordi, jeg har været i stand til at tage en profession og egentlig skabe. blive mere af en wellness expert inden for skønhedsverdenen. Så i stedet for bare at fokusere på den ydre pleje, som er meget vigtig, har jeg også lagt vægt på alle de andre ting, som bliver integreret. Og uh, mit, mit firma har det her slogan, Ole Henriksen, Nature, Science, Beauty, Wellness a Total Lifestyle-brand. Og det er fordi, vi er meget fokuseret også på det store billede, det store sammenhæng. Og, og egentlig hjælpe mænd og kvinder med at føle sig godt tilpas med den person, de er, og være glade for dem selv, så ser man jo godt ud, uanset ens alder, og så selvfølgelig også styrke de andre sider. Så mit arbejde har været, fordi vi skal jo alle sammen arbejde, og hvordan og er det, som man skab, skaber et, en, et, et, en, en glæde ved ens arbejde hver dag, det gør man igen ved at udfordre sig selv konstant med nye ting tænke uden for de, de første rammer. Og, øh, og så er det imponerende, altså hvad man kan skabe. Jeg husker, da jeg startede min første spar i 1975, så vidste jeg jo godt, at jeg kunne gå ind og så bare give de behandlinger, jeg havde lært på skolen i London. Men det ville have kedet mig at bare sidde og lave rutiner. Hvorfor ikke personligt gøre hver behandling og skabe en spænding, og skabe både den her forkælelse, altså det luksuriøse side af en behandling, og selvfølgelig også den terapeutiske side af behandlingen. Og så finde det bedste udstyr fra verdensscenen, og interagere ind i nature and science på den bedste måde, som jeg gjorde. Men konstant, altså jeg holdt så styr på, hvad behandlingen jeg gav hver gang, og tænkte altid, okay, hvad kan jeg så gøre i dag, der er anderledes? Fordi på den måde vil jeg aldrig kede min klient, de vil blive afhængige af mig og sige, wow, har vi jeg tilbage at se. Og jeg vil heller aldrig kede mig selv. Og det er egentlig derfor, jeg elsker, jeg laver mange altså, personal speaking engagements, jeg laver masser af tv, jeg laver en masse ting, jeg skriver en masse bøger og hvad end. Og jeg fungerer sjældent med et manuskript i den sens, altså det er selvfølgelig en bog bliver et manuskript, ikke? men jeg vil sige, at med meget af det er egentlig sådan, at jeg tænker meget over tingene. Og jeg kan lave notes. Men det her med, at tingene bare bliver... Altså, hvis man lever igen et liv, som bare er A, B, C, D, E. Så er det kedeligt. Så jeg elsker bare det her med... Så Jeg skal holde tale i morgen til mors fødselsdag. Har jeg skrevet en tale? Nej. Og vi talte om, at det skal være en kort tale. Og jeg selvfølgelig laver også et par notes, er jeg sikker på. For hvis man skal lave en kort tale, så skal man lige sådan tænke lidt over, hvad er det så, man vil sige på kort tid. Men det her det spændende ved sådan lige at udfordre sig selv konstant med noget nyt, er noget, jeg vældig godt kan lide. Men du har jo også en, en grundlæggende evne til at være nærværende, og det må vel sige at være det, det allervigtigste, når man skal ud til andre mennesker. Jeg elsker mine medmennesker. Jeg elsker børn, jeg elsker voksne, jeg elsker ældre mennesker. Det er virkelig, er, jeg, og ja, det, det får mig til at grine, fordi det minder mig lidt om, uh, allerede fra barnsben, at uh, der var mange, der ville sige til min mor, ved du ham Ole, jamen han roser altid, han finder altid et eller andet positivt at sige om, um, det var til pigerne, hvor flot det så kjole, beskriv tingene i detaljer, eller om det var til mænd, altså det var noget, jeg kunne lade være med, og jeg tænkte ikke over det som barn, overhovedet ikke. Det var noget, der var, der var ganske naturligt for mig. Og så nu uh, som voksen, ja, jamen, så er det en fornøjelse. Og, og altså bare det, at der er så mange spændende mennesker i vores omgivelser, ikke? Og, og børn er jo bare noget af det bedste. Den udstråling og den livsglæde, de har. Men ja, jeg elsker nærværet, og så som, som del af det har jeg selvfølgelig også, Christian, behov for at trække mig tilbage og, og have tid og være stille og rolig. Det har vi jo. Som mennesker Og det tager jeg mig også tid til Det lægger jeg enormt stor vægt på Og, og hvordan øh, er det vigtigt for dig? Er, er det sådan dit øh, yin-yang? Det er mit yin-yang ah, det, det er meget vigtigt for mig Og jeg er slet ikke bange for at være alene Og det var jeg meget som dreng også Fordi det er at det blev mobbet Jeg havde ikke nær så mange nære venner Som sikkert de fleste af drengene og pigerne i Nibe Så jeg lærte egentlig at være meget alene Og, og følte mig godt tilpas med at være alene men, man, øh, altså som mennesker har vi behov for det, fordi også som en del af det kreative, ikke? Altså, når man har alene tid, så kommer idéerne, og så oplader man batterierne.